Vi nærmer os til det, jeg har tænkt at snakke om. Det, jeg har tænkt at snakke om i dag, det er nemlig x1. Og hvad er x1? Og hvad er guddommen for noget? Noget mærkeligt noget, som det er meget, meget vanskeligt at forstå. Og I må lægge alle mulige fornemmelser til side. Og hvis I ikke gør det, så vil I ikke kunne forstå det, at der kommer frem i dag, hvis vi når det. Vi bliver ikke færdige i dag, men sådan er det. Nej. Det vi skal finde ud af, det er, hvad er egentlig x1 for noget? x1 er jo noget mærkeligt noget, der flakker rundt overalt, og som vi alle sammen er i besiddelse af, men som bare er noget, som guddommen har stillet til rådighed for os. Og det er også det ved det, at vi er jo produkter af guddommen. Og guddommen siger jo, at når man ser på det fra hans udsigtspunkt, så forsvinder alle kontrasterne, og så er alt så godt, fordi så er der hverken noget godt eller ondt, noget lyst eller mørkt eller noget som helst andet. Og så siger åndsvidenskaben i næste øjeblik, ja, men det er jo sandt, men det gælder jo ikke for nuets oplevelser. Og så er det sjovt ved, fordi så gør Martinus jo en hel masse ud af at sige, at egentlig er alt, hvad vi oplever, illusion. Og det har jeg jo skrevet til jer om, men jeg ved også, hvor svært det er at forstå, så jeg er ikke sikker på, at I har forstået det rigtigt. Nu prøver jeg på at samarbejde alt omkring x1 som udgangspunkt. Det har jeg ikke prøvet det før, og det er det sværeste, der overhovedet findes i åndsvidenskaben. Så vi kan jo snakke om det i lange tider, lige så langt vi har lyst til det. Men vi har jo guddommen, som er repræsenteret ved guddommens x1. Og guddommens og guddommens x1 er jo ikke noget levende væsen som x1 betragtet. Så der er et begyndende problem. Guddommen er ikke noget levende væsen, hvis det kun var x1, som er guddommens jeg, vi betragtede. Men hvad så? Og så er det jo sådan, og nu må I jo ikke tro, og det har jeg passet på, selvom jeg kommer til at sige noget, som kunne forklares i den retning, jeg må ikke tro, at det er noget, der er opstået på noget tidspunkt. Men i at evigheder har guddommen ønsket at opleve sig selv som et levende væsen. Og hvordan kan guddommen gøre det? Guddommen kan kun gøre det ved at skabe kontrasten til evigheden, som x1 repræsenterer, evigheden og altet. Og hvordan får man kontrast til sådan noget? Ja, så har vi jo et problem, fordi guddommen har jo ikke noget andet end sit jeg, så han har aldrig haft noget at skabe af andet end sit jeg. Og nu er det, I skal passe på, for når jeg siger det på den måde, så er det helt betydende med, at noget er skabt. Det har altid været sådan. Men jeg kan ikke rigtig fremføre det uden at bruge de termer der, selvom I skal vide, at det ikke er noget, der er opstået. Det har altid været der. Fordi i evigheden, guddommens x1 repræsenterer evighed.
fra den synsvinkel og ud fra det perspektiv er guddommen ikke noget levende væsen. Guddommen er kun et levende væsen i den udstrækning, hvor der findes en modsætning til evigheden og uendeligheden. Og hvordan er den skabt? Jamen, den kontrasten eller modsætningen, det er jo nuet. Og nuet, det er det, der foregår hver eneste dag, som vi oplever. Og hvad ligger der i oplevelsen af nuet? Der ligger det, at vi oplever kontrasterne. Og det er kun på grund af kontrasterne, at vi kan opleve livet. Og det er kun på grund af vores oplevelse af nuet, at vi er i stand til at opleve evigheden og uendeligheden, som det guddommelige jeg repræsenterer. Så det ligger fuldstændig implicit, at det ene er en ubetinget nødvendighed af det andet. Og så må vi sige, at X1 er det ultimative levende, og at der skulle bruges noget, som var kontrast til evigheden og uendeligheden, og det blev skabt i form af nuet. Og nuet er baseret på det, der findes i X3. Og så underforstår vi, at guddommens jeg faktisk var i besiddelse af en evne til at kunne lave nogle kontraster til sin egen evighed og uendelighed. Og det er X2, vi her taler om som guddommens værktøj til at lave kontraster. Og da guddommen ikke havde noget andet, der kunne bruges til at lave kontrasterne end sig selv, så blev det en illusion. Nu kommer ordet illusion. Men I må ikke tage det mere end som så, fordi det er en illusion i relation til guddommens uendelighed og evighed. Men det er ikke nogen illusion i forhold til oplevelsen af livet. Der er det ubetinget en virkelighed af værste karakter, eller også af bedste karakter. Det skifter jo. Og det er det absolut første og grundlæggende, som jeg vil have, at I skal tage til jer og forstå, at hele X3, med det fysiske og det åndelige og bevidstheden og det hele, det er faktisk kontrasten til det guddommelige jegs evighed og uendelighed. Det skal I tilegne jer og lægge ned i skatkisten som noget, der er svært at forstå, men det skal forstås for at blive aktuelt. Men på den måde, så underforstod vi jo, at guddommen faktisk altid har en skabeevne, og vi konstaterer, at den skabeevne resulterer i dannelsen af noget, som er ikke
er evigheden, men som er nuet, og som gør, at man kan opleve evigheden som kontrast til netop det, vi oplever her. Men så kommer der et nyt problem, og det er, at hvis vi ser stoffet i X3, som er det, som vi, nu, jeg taler hele tiden om guddommen, men vi, indirekte skal vi jo forstå, at det er nøjagtigt det samme med os selv. Så det er faktisk både guddommen og os selv, jeg taler om, men nu taler jeg specielt om guddommen. Men se, et stof, som guddommen skaber sit legeme af, hvor vi så indgår som mikrovæsener. Det stof, og der bruger Martinus noget, som jeg har lidt svært ved at acceptere, man er nødt til at gøre det for at køre videre. Men så siger han, ja, men alt stof, hvis vi opdeler det i halve i uendeligheden, så er der ingen ende på de halveringer, som kan opstå ved at dele en ært, eller hvad man nu finder på. Og det betyder, læg mærke til det, det betyder, at dette stof også repræsenterer uendeligheden og evigheden, samtidig med, at det også repræsenterer nuet i det, vi håndterer med vores daglige liv, og det, som absolut ikke er illusion, vores daglige liv. Og det betyder, at det, vi ser som vores daglige ting, og ser som noget forgængeligt, men forgængelighed, det er jo ikke noget, der bliver til intet. Det er kun en omorganisering af et evigt eksisterende potentiale og volumen af stof. Og nu skal jeg ikke lige her komme ind på, hvad stof er, fordi så kører vi i grøften, tror jeg. Det kan vi snakke om lidt senere, men stof er jo noget, vi så må se på senere hen. Men se, ja. Nå, jamen, jeg vil lige gå ind på det der punkt med deligheden og sådan noget, ikke? Fordi jeg er jo ligesom dig, jeg tvivler også lige på, at man kan dele alting. Nej, det kan man godt, men det er bare det er en lidt mærkelig måde at se på det på. Men nu kan jeg jo se, når jeg nu læser dit sidste skriftkurt, så skriver du jo også noget med en atomkerne, der vil være millioner af smådele i atomkernen og sådan noget. Det er et univers. Ja, det er et univers for sig selv, ikke? Men om man ligefrem kan gå ned i uendeligheden og finde flere og flere små, det er så spørgsmålet. Og det har du selv også svært ved, ligesom at... Jeg har lidt svært ved det, ja. Men jeg siger, ja, det er min fejl, at jeg ikke forstår det. Og det må vi så sige, Martinus har den kosmiske bevidsthed, som borger for, som garanterer, at det, han siger, er rigtigt. Og så må vi så øve os i at forstå det. Ja. Grunden til, at vi måske er svært ved at forstå det, er jo, at vi ser det med vores rumlige øjne. Altså, vi kan ikke forestille os, at noget kan blive så småt. Altså, der hvor vi kommer ind, der hvor man ser det som at noget småt kan være stort i en anden sammenhæng, ikke? Også, at der ikke er nogen grænser for rum. Ja, nu skal vi tænke på en ting. Hvad er forskellen på evigheden og uendeligheden og på timeligheden? I evigheden og uendeligheden findes der ingen kontraster. Læg mærke til det. Det er meget vigtigt. Der findes ingen kontraster. Der findes intet perspektivprincip i evigheden og uendeligheden. I nuet, som vi sidder her i, helt til halsen, som det er moderne at sige, jamen, der er det jo alt sammen baseret på kontraster.
og på perspektivprincippet. Fordi hvis ikke at disse kontraster og det perspektivprincip eksisterede, så havde vores sanser ingen mulighed for at opleve noget som helst. Fordi det er kun kontrasterne, der giver mulighed for at opleve. Og nu siger Martinus det der med at dele lært, eller hvad fanden man nu får lyst til at dele. Og dermed demonstrere en uendelig måde at dele ting på. Hvis vi ser bort fra det praktiske, så kan man sådan set godt acceptere det. Og når man når en atom eller et univers, så kan man jo også i det perspektiv se, at så er de små stumper, som vi får, de kan stadigvæk deles. Men situationen er jo så den, Martinus nævner et andet sted, at hvis vi ser på noget stof, og en ser, at det stof er rødt, så er det for vedkommende, der ser det som rødt, så er det det perspektiv, så er det det, den kontrast, som vedkommende oplever ved, at vedkommendes jeg energi forholder sig til den energi, der findes ved det stof, der så rødt ud. Så kommer der en anden bimse og siger, det er noget sludder, det er grønt. Det er slet ikke rødt. Og så kommer der en tredje og siger noget tredje. Og så siger Martinus når til det panorama, at hvad skal man så tro? Fordi enhver ser jo faktisk tingene med de øjne, som vedkommende har til rådighed, og med det perspektiv, som vedkommende er i besiddelse af. Og det er det, der gør, at vedkommende konstaterer det, som man siger, at det er. Og så siger han, ja, men hvad er så rigtigt? Så siger han, det er rigtigt alt sammen set fra hvert enkelt synspunkt. Men det betyder i praksis, at dette stof faktisk i den situation repræsenterer nogle kontraster. Men i virkeligheden repræsenterer stoffet evigheden og uendeligheden. Læg mærke til det. Det vil sige, at det træder ud af hele perspektivproblematikken for at markere sig som hjemmehørende i evigheden og uendeligheden. Men det er så som element placeret i nuet, ved at være belastet af kontraster af forskellige art. Og det her, det er kun et enkelt eksempel på, hvordan kontrastproblematikken relaterer til evigheden og uendeligheden. Er I med? Lidt. I må sige noget, hvis vi skal diskutere det, fordi jeg kører jo hårdt på. Og jeg stiller et kæmpe krav til jeres tænkeevne og acceptevne. Men nu vil jeg sige, Kurt, altså i forhold til det, jeg ellers har hørt dig sige, så fokuserer du nu på nuet som kontrast til evigheden og uendeligheden, ikke? Og det er jo meget spændende, men det har jeg ikke hørt dig sige så meget før. Nej, det har jeg sagt før. Nej. Og det er et nyt perspektiv, at vi ligesom får nuet i kontrasten til det, du kalder evigheden og uendeligheden. Præcis. Og som egentlig er uden for tid og rum jo, ikke? Og vi har jo det problem, at vi stadig, når vi er inden for tid og rum, taler vi jo også om evige hændelser. Og ja, og det passer ikke. Der findes ingenting inden for tid og rum,
som er andet end nuet i forskellige dimensioner. Okay, ja, det synes jeg også. Men det luskede ved det, og det er jo det, jeg fremhæver, at alt det, som viser kontraster, det hører faktisk til i evigheden og uendeligheden i den dybeste placering. Men det markerer sig i nuet med sine kontraster, og også med sine perspektivsituationer, men fordi ting bliver mindre med afstand og så videre, som vi bare kan tænke. Men det er kun fordi vi er i besiddelse af nogle sanseapparater, som kun kan opleve tingene ved at opleve dem via kontrasterne. Derfor er kontrasterne nødvendige i nuet. Men det er meget, meget vigtigt at konstatere, at årsagen til, at guddommen faktisk opererer med kontrasten til sin evighedssituation ved at skabe noget, der repræsenterer nuet, det er grundlæggende baseret på, at det er den eneste måde, at guddommen kan opleve sig selv som uendeligheden og evigheden. Jeg bliver mere og mere imponeret af guddommen. Ja, det er guddommen. Undskyld, hvad sagde du? Nej, jeg siger det, men du er mere imponeret af guddommen. Jeg bliver mere og mere imponeret af fænomenet. Guddommen er jo også fantastisk. Men der må jo være en hjerne bag guddommen. Der må jo være en hjerne og en plan med hele molevitten. Altså, og det er derfor, jeg er imponeret, hvad guddommen egentlig har kunnet udføre. Det er jo fantastisk, altså. Hvad er det for en hjernevirksomhed, der ligger her, som jeg bøjer mig dybt for? Ja, men så kommer vi i den situation, at guddommens jeg oplever jo ikke kontrasterne som sådan, fordi i evigheden og uendeligheden er kontrasterne jo neutraliseret. Og der er, det betyder så, at der ikke er noget liv. Det er kun ved, at guddommen skaber nuet på alle mulige niveauer og leder og kanter, kontrasterne giver mulighed for at opleve evigheden og uendeligheden. Men det var guddommen, der havde vidst. Guddommen må jo vide det der. Have vidst det. Der er jo en. Men det er nemlig rigtigt. Problemet er, at man kan så stille spørgsmålet, havde guddommen ingen bevidsthed, inden at guddommen skabte nuet? Det er der, du vil hen. Ja. Og det er nemlig et meget vigtigt spørgsmål. Og der må man så sige, at da det aldrig er opstået, og har derfor været evigt, så kan man slet ikke tale om den problematik, for der har guddommen altid haft bevidstheden, som fandtes nede i X3. Ja. Det var ikke X2, jeg sagde. Nej, men jeg har jo slet ikke talt om detaljerne i X3 endnu. Jeg har kun talt om det som princippet i nuet i forhold til evigheden. Jeg vil lige sige, hvis du snakker helt som guddommen, men Martinus snakker jo også om det noget, som er, som ikke kan forklares. Altså er vi ikke derude, hvor det er der? Vi kan snakke om guddommen, fordi vi skal jo kalde det noget, ikke også? Men der er noget, som er, som ikke kan forklares, og som bare altid er der og har været der.
Og når det ikke kan forklares af Martinus, så kan vi jo heller ikke gøre det. Nej, men hvad er det, du mener, der ikke kan forklares? Jeg mener, når I spørger om, snakker om guddommen, hjernen bag guddommen, ikke? Altså, det må være startet på et tidspunkt, ikke også? Så mener jeg, jamen det er det jo ikke, og det kan vi jo ikke forklare. Men det, som man kan forklare det med, uden at forstå det rigtigt, det er, at det er noget, som er, som Martinus han snakker om hele tiden. Jamen det kan vi ikke forstå. Guddommens forstand må jo have kunne forudse hele det her. Så der er en intelligens og en forstand, som vi overhovedet ikke kan følge. Det er der noget, som er, som vi ikke kan forklare. Jo, men vi kommer tilbage til det meget alvorlige problem og postulat, at guddommen med sit jeg alene ikke er noget levende væsen. Det bliver kun et levende væsen ved, at det skaber kontrasten til sit eget jeg i form af det timelige, i form af nuet. Og det er ikke noget, der er opstået. Det har altid været til. Det er det, vi skal passe på. Og jeg kommer til at sige det, så er det misforstået, men man kan næsten tale om det uden at vende det og dreje det på den måde, for ellers så ruder man det sammen. Men man skal være fuldstændig klar over, at der er ingen begyndelse og ende på de der ting. Og derfor så må vi se bort fra enhver, hvad skal man sige, konstruktionsforklaring, fordi det altid har været sådan, som det er. Og det betyder, at guddommen har sin bevidsthed, som vi har det, og har altid haft det sådan. Det er den nemmeste måde, at man kan sige det på. Og så må man bare ligesom lægge det i bogen af ting, som man skal vende sig til og forstå. Ja, du siger netop konstruktionsforklaring, ikke? Det var det ord, du brugte jo, ikke? Og vi er næsten alle sammen, vi vil gerne have en konstruktionsforklaring. Jamen, det er jo det. Og du laver jo også selv mange gange konstruktionsforklaring. Ja, fordi jeg kan ikke forklare det rigtigt på anden måde, for ellers så bliver det noget råderi. Ja. Jeg tænkte på det spørgsmål først, hvad er det vanskeligste at forstå? For mig er det vanskeligt evighed og uendelighed. Det er så svært for mig at fatte det her. Altså, teoretisk, ja, så er det sådan. Men min forståelse, den stopper altså der. Ja, men nu skal I prøve på at putte det. Ja. Nej, jeg vil bare lige høre, om man må putte et andet eksempel ind, om det kan forklares. Fordi i disse her nærdødsoplevelser, hvor både en person er svæver lidt mellem liv og død, men samtidig har kontakt til en, der er over på den anden side, og han beskriver sin seng, han ligger i, at nu pludselig er han blevet lille som en mus, og hans seng er kæmpestor. Og så vedkommende hans faster muligvis siger, at ja, det er sådan det er her, hvor jeg er. At der er perspektivprincippet, det er ligesom, jeg vil ikke sige ophævet, men det opfører sig sådan lidt forskellige, ja. Men det er måske lidt for tidligt, kan man sige, i forhold til det, du snakker om, fordi der er vi jo helt oppe på guddommens perspektivplatform. Og så sige, der er alt foregår på samme tid. Alt er lige stort. Lille og stort findes ikke. Der er vi faktisk et andet sted end den her person, som måske er på vej mellem liv og død. Men det oplever han jo. Men vi skal jo tænke på, at når vi taler om nogen, der er på det fysiske plan, og nogen, der er på vej til det åndelige, og nogen, der er midt imellem, og så videre, så taler vi udelukkende om noget, der findes i X3. Ja. Og det, der findes i X3, er baseret på alle de, hvad skal
skal man sige, elementer, som ekstra indeholder. Og de kan jo godt være forskellige fra sted til sted, det er de jo. Ligesom vi også selv skifter krop, når vi udvikler os fra dyr til menneske og sådan noget. Der er jo ingenting, som er evigt. Det er jo opstået og nedbrudt og genopbygget til noget nyt hele tiden i ekstra. Så der er intet, der, hvad skal man sige, ja, man kan sige, alt er nyt under solen og vinter. Der er ikke noget, som er repetitioner som sådan. Og vi skal forstå nødvendigheden af at se disse kontraster, men nu har jeg jo talt om illusioner, som ekstra er en illusion. Men hvor er det en illusion, og hvorfor det er en illusion? Det er kun en illusion set fra guddommens X1 synspunkt. Men den illusion bliver brugelig, bliver mulig at fremdrage, når du får kosmisk bevidsthed. Fordi så får du mulighed for, som væsens bevidsthed, at se tingene fra det guddommelige synspunkt. Og hvis ikke du får det, så har du ikke evnen til at se, at alt er så godt. Men alt set fra guddommens synspunkt repræsenterer evighed og uendelighed. Og det er der, at alle kontraster ophæver hinanden. I X3 findes der ingenting, som er evig og uendelig. Derfor er alt i X3 behæftet med kontraster. Og loven om kontraster siger, at en ting kan kun være behæftet med en af kontrasterne ad gangen. Og derfor så... Den må jeg lige have en gang til. Ja. En ting kan kun være behæftet med en af kontrasterne ad gangen. Ja, fordi... Giver du mig lige et eksempel? Ja, du kan ikke både være kærlig og ukærlig på en gang. Det er der jo en anden, der skal vurdere. Ja, jo, men det er kun man kan så også sige... Ja, samtidig med at man er kærlig eller ukærlig, så kan man være høj eller lav. Okay. Man kan være høj eller lav samtidig. Det er jo også en anden kontrast, ikke? Du kan være flere. Du kan ikke både være høj eller lav samtidig. Høj eller lav, nej, eller kærlig eller ukærlig. Det er to grupper af kontraster, ja, som godt kan eksistere samtidig. Ja, men ikke hos det samme. Jo, det samme væsen. Jo, da. Et væsen kan være høj eller lav, og kærlig eller ukærlig. Ikke det samme væsen. Ikke samtidig. Jo, det er man da. Det er man da. Man kan da være et højt menneske eller et lavt menneske, og så kan man også være kærlig og ukærlig. Man kan både være høj og kærlig og lav og kærlig. Ikke samtidig. Jo. Nej. Kan ikke et menneske af begge dele? Jo, det kan man da. Nej, du er det lidt af gangen, men ikke med en gang. Det er et element i ekstremt. Jeg skifter ikke højt afhængig af, om jeg er kærlig eller ukærlig. Nej, kontraster. Det gør man ikke. Men ikke to kontraster til sig selv eller til hinanden. Nej, det er det ikke. Det er jo det, vi skal frem til. Ja, det var det. Det var det. Nå, okay. Så er det. Det er kun Pinocchio. Han kan kun lyve, hvis han har lang næse. Ja. Nå, er det så? Ja, altså, oplevelsen i X3 i nuet er jo uendelig. Det vil sige, at der er uendelige masser af variationsmuligheder for oplevelse af kontraster. Kontrasterne kan være meget dominerende, eller de kan være afdæmpede osv. osv. Og det er det, vi siger, at man kan være allerhelvedes kærlig, men man kan også bare være sådan nogenlunde middelmodig kærlig. Men det er stadigvæk en kontrast til at være ond. Jeg har tit tænkt på Martinus. Han var jo
et skabt væsen her på jorden. Ja, ja, det var det. Ja. Og han lavede sig en ekstræer til at begynde med. Hvad havde han? Han lavede ekstræer til at begynde med. Han er noget skabt. Men jo, da han så får sin første indvielse, det vi kalder Kristusindvielsen, så forestiller jeg mig, at han bliver løftet op i X2. Nej. Og ser det fuldkomne menneske. Nej. Altså, måske forstår jeg ikke det, du siger. Men situationen er det, at for kosmisk bevidsthed er grundlæggende at få evnen til at se tingene fra det guddommelige udsigt. Jamen, det sker i to tempi. Ja. Han havde først den ene indvielse, og så havde han den anden. Jo, det er rigtigt. Men de var ikke forskellige, sådan synes jeg. Jo, det var de, fordi den første så han Kristus. Jo, men det er jo så en anden sag. Og det var stjernekastere, det var det lyse. Det var lyset. Ja, ja. Senere så han guddommen, og det var guldtrådet. Der må jeg altså lige korrigere dig, fordi altså det han siger, Kristus og lyset og så videre, det er jo en opløftelse fra hans fysiske tilstand, bevidsthedsmæssigt set, til den højere åndelige tilstand. At han så i næste trin ser guldtrådene, det betyder i praksis, at Martinus nu har fået sin bevidsthed justeret, sådan at han evner at se nuet ud fra evighedens synsvinkel, fra det guddommelige synsvinkel. Og hvis vi skal lige tage den op, og det synes jeg er fint her, så må vi sige, at Martinus beskriver jo en hel del besøget sammen med guddommen i det allerhelligste, hvor det er det, han snakker om guldtrådene. Og der er det jo sådan, jeg har prøvet på at få jer til ligesom at skille tingene ad ved at sige, at man kan se det i forskellige vinkler. Man kan se ud over X3, fuldstændig ud over X3, og der ser man intet. Hvis man bare ser en lille smule nedad, så kommer guldtrådene til at dominere billedet. Og hvorfor gør de det? Martinus beskriver det meget grundigt, og det er et spørgsmål om at acceptere det, at guldtrådene repræsenterer det allerførste bevægelse, der overhovedet opstår på et niveau, der ligger uden for vores evne til at kunne tilegne os noget som helst i form af nuet. Men guldtrådene er den første form for bevægelse, der kan konstateres, når man står på det guddommelige udsigtspunkt og bare kigger en lille smule ned, fordi så får man øje på sin skabeevne. Ikke mærke til det. Man får øje på sin skabeevne. Og så er det, Martinus går i detaljer og fortæller, at guldtrådene her er det, vi ser som det, der opstår på overgangen imellem X1 og X2. Og i der den første bevægelse opstår, bliver det kendegivet. Og den kan ikke opleves af andet end væsener, der har kosmisk bevidsthed, og som kan stå på guddommens udsigtspunkt og kigge næsten lige ud. Og det er de første svage bevægelser, som opstår på
på grænsen imellem x1 og x2. Og da jeg skrev det der, som gav anledning til en helvedes diskussion på Facebook, hvor jeg sagde, at x1 måtte jo være i besiddelse af en vis form for kraft for at kunne vende energierne, så blev de jo helt bimsede på Facebook. Men situationen er jo den, at logik må sige, at x1 kan ikke vende energierne uden at præstere en kraftudfoldelse, der vender dem. Det strider imod almindelig sund fornuft. Og det er derfor, at du har også fremført det, at Martinus jo klart i en diskussion til et møde siger, ja ja, men vores jeg har jo godt nok en frekvens, som er enormt meget højere end det, vi kan forstå. Og dermed har han så sagt, at der findes faktisk en energi. Og jeg kan ikke forstå, at de der bimser på Facebook ikke kan fatte, at man godt kan have en energi, som giver anledning til, hvis jeg nu er x1 og sidder her, så sidder jeg fuldstændig stille. Og så kommer der en energi fra x3 op igennem x2 til mig, som jeg skal tage stilling til. Og den kommer hen til kontakt med mig, med mit jeg ved ikke, om vi kan bruge udtrykket læge, det er jeg lidt forsigtig med, fordi det kan misforstås, med mit jeg. Og der har jeg så en evne til at vende den energi og sende den tilbage med min stempel på, hvad jeg mener. Det er det, der sker ved jegets vending af energierne. Og jeg kan godt sige, at jeg kan godt sidde fuldstændig stille og være fuldstændig stillhed, samtidig med, at jeg lader det vende. Og så er det, Martinus siger, at den vending, den sker på overgangen imellem x1 og x2. Og så siger han, at det er her, at guldtrådene har deres udspring og deres første repræsentation i form af moderenergien i X2. Amen. Og så kommer spørgsmålet. Disse energier, som skal vendes, jamen de skal jo håndteres af jeget på en måde, så jeget sætter sit stempel på. Hvis den vending skete uden for jeget, så ville jeget jo ikke helt have føling med at kunne sætte sit stempel på, hvis ikke den selv havde vendt og oplevet energierne. Så derfor er diskussionen om, hvorvidt det ligger uden for jeget, den er ikke helt brugbar, men vendingen sker jo ikke inde midt i jeget. Den sker jo på overfladen, og derfor kan jeget være absolut stillhed samtidig. Det må være der, at Guds vilje sker. Præcis. Men hvis, når nu vi har hele tiden talt om Guds vilje, så må vi sige, jamen det er identisk med os selv, fordi da vi har guddommens jeg til rådighed, så har vi de samme aspekter i brugen af guddommens jeg, som guddommen selv har. Vi er bare i den situation, at hvor guddommen oplever nuet igennem alle sine levende mikrovæsener i sit legeme, og hvor der er alle variationer af mikrovæsentlige tilstande,
fra mørket til lyset, fra dyreriget, planteriget og til den guddommelige verden. Og når alle disse mikrovæsener i guddommens jeg er til rådighed for guddommen på samme tid, så kan guddommen faktisk overse enhver situation og benytte det, som guddommen synes, der skal fremmes og så videre og så videre. Og der bruger han grundlæggende de højst udviklede væsener i den guddommelige verden. Men han oplever både det mørke og det lyse, og han forholder sig til det, og han ser på alle de små væsener, som vi er, og siger, skal vi nu hjælpe ham derfor eller hende der, fordi nu er det sgu ved at gå galt der, så sender han sine væsener fra det guddommelige verden ud til at hjælpe dem, fordi så siger han til dem, jamen I er mine organer, mikrovæsens organer, som skal gå ud og hjælpe de der andre mikrovæsens organer, så de kommer på rette spor. Ja. Kan vi tillade os at opfatte den vending af energierne, som vi kender fra den fysiske verden, således at energi, energi kan være bevæges, så er der et potentiale, altså en kraft. Og al energi går i kredsløb, i cirkler. Det vil sige, at det, som X1 modtager af energi, skal man lige først gøre sig begribeligt, at det er så også udsendt til X3 og får nogle påvirkninger og kommer ind som en oplevelse. Men det er en energi, som i sig selv er udsendt af X1, X2, og må efter de fysiske love komme tilbage til X1, X2. Og så forsvinder potentialet. Det bliver nul potentiale. Det er alt elektricitet. Så kraften, nul potentiale, det er gået i nul. Det sker så åbenbart lige i overgangen mellem X1 og X2. Og så kunne man godt forestille sig, at X1 mærker, at nu er potentialet gået ned og så videre, og sætter sit stempel på der. Og stemplet er jo ikke andet end sympati eller antipati. Og sådan må det rent fysisk forstås, det her. Ja, fuldstændig rigtigt. Sådan kan det godt udlægges. Jamen, vi er enige om, det er kun, du siger sympati, det er altså behag og ubehag, ja, som går ned til X2, og så bliver bearbejdet til en slags oplevelse, om det er ubehageligt for. Ja, så må vi jo sige, så tager vi jo selv ansvaret for, at når vi får besked på behag eller ubehag, hvad har vi bedrevet her i livet? Hvad ligger der i vores talentkerner? Og det siger, nej, fandme nej, jeg synes, at det er behageligt, det jeg har gjort, og så videre. Og så overrider vi det, og så fortsætter vi, og så får vi en på bolden igen, og så videre. Jeg skal også kan du høre, hvad jeg siger? Kunne du høre, hvad jeg sagde? Okay, godt. Jeg kan ikke lave mere. Jo, men vi skal jo ikke glemme, som du også ganske rigtigt sagde, at det guddommelige jeg, som selvstændig funktionsdygtig element, nu bruger jeg det meget om snart, forholder sig til behaget og ubehaget. Men guddommen og vores jeg er jo knyttet til skabeevnen. De er uadskilleligt knyttet sammen. Og det er talentkernerne i skabeevnen, der giver anledning til, at Martinus siger, at det man ser, det er øjnene, der ser, der bestemmer, hvad man ser.
Det er sådan lidt overført betydning, men det er faktisk jo ikke forkert, fordi oplevelsen er jo baseret på de talentkerner, der ligger i X2. Det er dem, der ligesom giver ens potentiale til en bestemt, hvad skal man sige, oplevelse, om den skal reagere på den ene eller den anden måde. Men vores jeg er altid det, der siger, om det er behag eller ubehag. Men det bliver modificeret igennem X2 til, at hvis det nu er behag at slå et andet menneske ihjel, fordi man lever i mørket nede i menneskedyreriet, ja, så hjælper det jo så ikke ret meget, at det guddommelige jeg ligesom er indstillet på, at det er ubehageligt, det her fænomen. Og man kan så måske sige, at den beslutning, der så ligger til grund for den handling, der måske kan efterfølges, det er jo noget, der også hører til i X3. Det hører ikke til i det guddommelige jegs regi, hvor guddommen vender de der energier. Nej, men hvis det nu er, at man har slået en ihjel, hvis det nu er, at man ude i X3 har slået noget ihjel, ja, og det kommer tilbage, og X1 tager stilling til det her, og siger, det er ubehag det her, det er ubehag, og vi overrider det, så fortsætter jo den her karmabølge en gang til, og vi kommer til at opleve noget rigtig ubehageligt ude i X3, og det kommer tilbage igen, og det er stadigvæk ubehag. Og vi overrider det, og vi manifesterer igen noget af samme slags, og en ny skæbnebølge kommer tilbage. Og første gang, og anden gang, og tredje gang, og så videre, er det hver gang et forbundet med lidelse. Og de lidelser, de manifestationer bliver mindre og mindre, for de vil selvfølgelig ikke lide. Og til sidst, så bliver det til behag. At slå nogen ihjel. Nej, så bliver det til behag, at vi ikke vil lide mere ved at slå nogen ihjel. Præcis. Ja. Men det, som du her fortæller, er jo fuldstændig korrekt. Det er bare ikke noget med X1 at gøre, fordi det er jo opbygning af talentkerner. Og nu har vi jo slet ikke her i dag, og det kan vi heller ikke overkomme, snakket om de evner, som de enkelte væsen kommer i besiddelse af via den, hvad skal man sige, energifordeling, der ligger i de seks grundenergier. Jo, du bliver nødt til at forholde dig til, at når det er guddom, eller når X1 hele tiden er behag eller ubehag, så for mig, for at det giver mening, så må, når endelig stemplet behag kommer, eller behag generelt, hvis det kommer det stemplet, så er det kærlighed. Ja. Og ubehag, det er det modsatte. Ja, ja. Ja. Det bliver jo modificeret i X2. Ja. Ja. Via talentkernerne og via, hvad skal man sige, alle de aspekter, der kommer ind i det, som du også fint nævnte, altså lidelserne og alt det der. Det er jo det, der gør, at vores onde tilstand der er jo grundlæggende bestemt af fordelingens energi, eller af styrkeforholdet mellem de seks grundenergier i tyngdelægemet, i tyngdevæsenets tyngdetilstand. Fordi der er de andre, de åndelige grundenergier, de er nedtonet. Men hvad er det, der har nedtonet dem? Det er den højeste ild, der har nedtonet det der. Og det er den højeste ild, der styrer styrkeforholdet imellem de seks grundenergier. Ikke den syvende, for den er stationeret, men de seks. Og det er også styrkeforholdet, og det er også den højeste ild,
som har indflydelse på urbegæret, som også har sit udspring der i overgangen imellem X1 og X2. At den højeste ild er den øverste ansvarlige for alt, hvad der sker af variation igennem spiralkredsløbet. Og det sørger den højeste ild for via sit talentkerne for de to seksuelle poler, som skifter styrkeforhold. Og ja, det ved vi jo en masse om, det skal vi ikke tjukke på. Men det er det styrkeforhold der, der får det til at ændre på styrkeforholdet, de seks grundenergier imellem. Og så er der urbegæret, som går ind og hjælper med at væsenet får netop sult for det, som der ligger til grundlag med den fordeling af så videre. Ja. Er der en forklaring? Har Martinus nogle steder forklaret, at da vi skal opfatte guddommen som hverken god eller ond, men der er lige meget på vægtskålene, guddommen helt isoleret set, men hvor placerer, og det har jeg spurgt om før, hvor skal vi så placere, at kærligheden er grundtonen i universet? Det er jo ligesom på, ja, jeg siger på plussiden, når vi snakker godt og ondt, ikke? Altså, vi må jo grundlæggende sige, at det er noget, som er nedlagt ved automatik. Det kan jeg sgu ikke sige det på anden måde, at det er kærligheden, der er grundtonen. Men på den anden side set, så kan det blive underbygget ved, at man siger, ja, men da alting skal handle om logik, så er det kun kærligheden, der kommer frem, hvis man styrer ved hjælp af den ultimative logik. Det vil sige noget. Ja, når man siger kærlighed og god og ond samtidig, så skal man... Altså jeg tror, at hvis man er det sted, hvor kærligheden skuer fra, så er der ikke noget, der er godt eller ondt. Så kærligheden er både det gode og det onde. Jo, men der skal vi lige... Det mindre gode. Ja, der skal vi lige passe på en ting. For nu kommer vi jo tilbage til noget, jeg synes er godt, vi får taget frem igen. Nemlig, hvor er det, at guddommen kan se, at alt er så godt? Fordi når guddommen kan se, at både det onde og det gode, alt sammen er et udtryk for, at alt er så godt, så er det, fordi guddommen ser situationen ud fra sit udsigtspunkt, som jeg fortalte, hvor han ser uendeligheden og evigheden og ikke timeligheden, fordi i evigheden og uendeligheden neutraliserer alle kontraster med hinanden, og på den måde bliver alt så godt, selvom det både er underbart. Ja. Kan vi lige klare 5 minutters pause? Ja, det kan vi godt for min skyld. Jeg havde lyst til at oponere mod dig. Jeg kan ikke lide den tanke, at guddommen også skulle både indeholde det gode og det onde. Jo. Men jeg kan godt måske acceptere det. Guddommen, plejer jeg at sige, er kærlig, for han siger ja til alt. Det er ligesom curlingforældre. Okay.